Så har vi nakke og skulder. Vi skal have spændt af i hele skulderområdet, fordi du vil ofte få ondt nede ved skulderbladet, hvis du bliver alt for spændt. Og mange kommer til at køre forover, når de sidder ved en computer. Så sidder du på kontor, så er det en af de der typiske ting. Musklerne her, de bliver for kort, og det herovre, det bliver spændt. Så vi starter med at sætte hænderne op her i skulderen, og så drejer du i cirkler rundt i hele skulderpartiet. Og du gør selvfølgelig den ene vej først, og det kan du sagtens gøre inden 15 sekunder. Og når du har gjort det de 15 sekunder, så kører du den anden vej. Og det kan du sagtens gøre et par gange, så du ligesom får løsnet lidt op i skuldrene. Så skal vi have strukket det hele, det vil sige, at tage den ene arm op, og den anden arm ned. Og der kan du godt sidde foran på en stol og trække den øverste arm tilbage, og den nederste arm bagud. Så de skal begge to bagud, men den ene er op, og den anden er nede. Og så skifter du og gør det modsat. Det gør du også en 15 sekunder per arm, og så skift, og så gør det nogle gange. Så har vi hele den her brystmuskel, som jeg lige snakkede om, at når man sådan sidder foroverbøjet og kigger ind på en computer, så får man musklerne her strammet godt op, og det giver altså nogle ting om i ryggen også. Så skuldrene skal tilbage, så du ligesom ruller dem tilbage, og så skal vi faktisk have armene op bag hovedet, og så trækker du. Altså det vil sige, at du trækker albuer og arme bagud, så du får strukket godt ud her foran. Du kan også vælge at bare tage en af gangen. Sæt og stræk den ene tilbage, og den anden tilbage. Det er nogle ganske simple øvelser, som du sagtens kan sidde og lave ved kontoret.